Jeg vil rigtig gerne have, at hos Bæk, at vores medarbejdere og vores virksomhed bevæger sig derhen, at vi skaber en ny norm for, hvordan man kan gøre ting. Yeses må er helt klart et mantra, som fylder noget i forhold til vores tilgang, både til hinanden, men også til opgaver og til, hvordan vi gerne vil gøre ting her. Der er altid en grund til at sige nej til noget, som er ukonventionelt, eller som vi ikke har gjort hidtil. Men hvis vi hele tiden udforsker yes-princippet ud fra, at de nye idéer kommer jo, fordi der måske ligger et eller andet værdifuldt i dem, så får vi måske alle sammen mere og mere ud af det, så bliver 1 plus 1 måske 11.